sige, det er dejligt at være tilbage igen blandt venner. Blandt venner og familie. Det har jeg savnet. Vi har forskellige ting at med at gøre hele dagen, så det er ikke på grund af, at vi ikke vil komme. Nej, vi fandt ud af, at jeg savner det i hvert fald. Det er et pragtfuldt fællesskab, det her, der har givet os. Lad os virkelig takke ham for det. Der er de faciliteter og det hele. Vi har meget pris af herren for. Og når vi ser på tiden i dag, så er det jo utrolig barsk tid for mennesker, der ikke tror på herren. Og så for alle dem, der får ødelagt deres hjem og sådan noget i dag. Tænk, hvor har vi det godt her. Det skal vi virkelig tænke på. Den sang, jeg skal synge, hedder Med min mund vil jeg velsigne hvert et menneske, jeg møder. Det kan vi gøre. Det er ikke så stor anstrengelse at velsigne et menneske, tale med et menneske om Guds godhed. Og så skal vi optage en kollekt. Jeg vil bare sige, det er din chance for at blive velsignet. Hvis I vidste, hvad jeg har oplevet her i snart lang tid, på et meget konkret måde, at så ind i tjenester, så ind i forskellige opgaver, det er bare en velsignelse, som har forløst Guds velsignelse tilbage. Halleluja. Og det som, jeg tror, det der har været nøglen for mit vedkommende, det er, at jeg meget bevidst har sagt, Herre, jeg så en i den velsignede tjeneste her, og ønsker at opmuntre og styrke, alt imens, at jeg på sin vis, mens jeg ikke har sagt, jeg har brug for hver en øre selv. Men se, det er ikke en god løsning at lytte til den sidste sætning. Fordi vi skal forstå, at Gud ønsker at velsigne dig, når du har det samme hjerte, og du i praksis, hvad skal vi føre det ud? Og det handler ikke kun om, at vi skal give her. Det er mere sådan en generel orientering. Hvor vil du have, jeg siger, jamen jeg vil gerne have velsignet her, men jeg har heldigvis oplevet det, du siger, det er rigtigt, for jeg har sået alt, hvad jeg har ind i en eller anden tjeneste. Og så bare sige ja og amen til det. Jeg vil bare sige, du har en mulighed for, hvis ikke du allerede gør det, at være med her i aften til at så ind i vores, først og fremmest vil jeg sige, vi har en opgave, vil jeg sige, i vores tv-tjeneste.
ligesåvel som vi har det her på stedet, KKR, har jeg været med i KKR, vi bliver så velsignet at være med, og at få lov at være til velsignelse også igennem KKR, så har vi, Herren givet os FGP til mig, fordi vi kan nå nogle andre steder hen, på nogle andre tidspunkter og sådan noget, og det ene udelukker ikke det andet, tværtimod, vi kan godt bruge endnu flere tv-tjenester, men vi er bare afhængige af hinanden, vi kan ikke gøre det alene. Så hvis du vil være med i det, så skal du være velkommen til det. Og nu skal vi synge en dejlig sang. Det er en dejlig sandhed, vi kan udtrykke i dette, at Jesus kom og gav sit liv på Golgata. Halleluja. Synge en sang mere og høre lytte til Finn, så vil jeg synge en lille kort sang. Er det okay? Ja. Synger en helt sang i aften for jer. Og så har vi jo fået besøg af Benjamin fra Helsingborg. Så når jeg har sunget min sang, Benjamin, så kommer han op og synger dine to sange, ikke? Hvad siger du til det? Er du frisk? Godt. Halleluja. Det lyder som om, at der er nogen, der ser frem til det, Benjamin. Yes. Noget herinde,
i hverdag og fest. Noget herinde, der holder om mig. Noget herinde, der leder min vej. Noget herinde, jeg ikke forstår. Jeg og mine, jeg alting på mål. Har du den styrke, jeg synger om her? Vil du vores veje til din fremtid er? Jesus, du får noget herinde, der holder om mig. Noget herinde, der leder min vej. Noget herinde, jeg ikke forstår. Jeg er dog hele, jeg er alting på og sendte sin hellige ånd. Hver dag han leder mig så tryg ved din hånd. Han giver dig hjælp til at virke hver dag, byrden at bære. Noget herinde, der holder om mig. Noget herinde, der leder min vej. Noget herinde, jeg ikke forstår. Jeg er dog ville, jeg er altid formål. Ved ham, som giver mig kraft. Amen. Jeg er glad for at være her, og jeg nyder virkelig at være i det her selskab. Bare nyde og være i Guds nærvær. Og jeg synes, at i dag har det været lidt mere specielt, end det plejer, synes jeg. Og jeg synes, den har været lidt mere intens atmosfæren, synes jeg. Det har været stærkt. Til vor jord er mægtig er du, min Gud, som regerer for evigt. Velsignet er du, som løskøbte mig. Jeg vil altid tilhøre dig i al evighed. Mit liv skal lære dig. Du er værdig.
Du tog min synd.
Jeg vil nu ære dit hellige navn. Du tog min synd på korsets planke. Jeg er din, o Jesus, hele og holdet din. Amen. Så skal vi synge velsignelsen, men vi skal nå at synge en sang og en proklamation ind i hjemmene, hvor vi nu får lov til at besøge i forbindelse med vores tv-arbejde. Og det er en proklamation, som vi skal synge med den styrke og overbevisning, som erfaringen har givet os, at Jesus kan alt forvandle. Og det skal vi synge og proklamere, sådan så at dem, der sidder i mørke, de forstår, at der er mulighed for, stik imod alle odds, at et strålende lys kan omgive dem i næste øjeblik. Jesus kan alt forvandle, solen vil bryde frem. Gennem de mørke skyer, bare han rører ved det. Han kan